BT, Ekstra Bladet, Jyllandsposten. Du kender dem alle sammen. Du kigger på dem. Du kigger på dem flere gange om dagen. Det tager tid, det tager lang tid. Du bruger måske 20-30 minutter. Ikke længere. Nyheder.nu. Danmarks nye online nyhedssite. Vi samler nyhederne for dig. Du kan se alle de store. Du kan se de 3, vi nævnte. Du kan se alle de andre. Vi samler alle de relevante nyheder. Du kan vælge politik. Du kan vælge sport. Hvis du ikke gider at høre musiknyheder, eller se musiknyheder, så får du ikke dem. Så skal du ikke bruge tid på at kigge på dem. Du skal ikke bruge tid på at bladre. I stedet for at kigge på 4, du skal kigge på 5, du skal kigge på 6 nyhedssider, så er der kun én nu. One baby. Tjek din e-mail. Der ligger alt det information, relevant information, du har brug for. Nu tænker du måske, hvad siger folk til det? Vi har spurgt manden på gaden. God aften. Nyheder.nu, vi er ude og spørge manden på gaden. Undskyld, må vi spørge dig om noget? Ja, det må du da gerne. Hvor mange hjemmesider tjekker du nyheder på om dagen, og hvor lang tid bruger du cirka på det? Jamen, jeg tjekker der en 4-5 sider måske, og det tager mig vel en 30-40 minutter om dagen, ikke også? Og det er pisseirriterende! Så du siger, at der er en hjemmeside, hvor du kan tjekke alle de sider, du normalt tjekker, og du kan spare en masse minutter. Hvad siger du så? Oj! Det er fandme en god idé! Nej, det skal man lige til modder. Ha' det godt!